Hej alle I kære Basics fans. Se, lige nu der sidder jeg ude i Johns have, der er 25 grader, og solen den stråler fra en skyfri himmel. Og det er lidt svært at øve, selvom det egentlig burde være det, vi var i gang med nu. Nå, men bortset fra det, så skal I vide, at vi er i gang med at skrive nye sange. Vi er i vores kreative hjørner, alle sammen. Og forhåbentlig skulle der gerne komme en røvfuld nye sange ud snart. Jeg vil ikke sætte nogen garantier for, hvornår den kommer, den næste CD. Men I skal vide, at vi arbejder på den. Og måske er I også så heldige at få lov at høre nogle af de nye sange, sådan... Ja, det kunne være, at det kommer ind i julerepertoiret, men lad os nu se, hvad der sker. Men I kan i hvert fald godt sætte jeres forventninger sådan lidt i gang, forhåbentlig. Vi er i hvert fald selv meget spændte på, hvad der sker. Men kærlige sommerhilsner, og jeg håber, I alle sammen får en fantastisk sommer.